vi er klar nu. Ja. Start med at tage nogle dybe vejrtrækninger. Ja, og det som at jeg nu vil bede jer om, det er at gå ind i jeres hjerte. Derinde. Og mærke, at det bare stråler. Og jo mere det stråler, jo mere vil det ligesom brede sig ud til jeres chakra. Med en fuldstændig dejlig let energi. Og I kan bare mærke, at der er flow i hele kroppen. Og gå nu op og mærke jeres kronechakra. Og bare lad den åndelige energi gå igennem jer. Og bare mærk, at flowet er igennem. Der er guddommelig kontakt. I er fast forankret i jeres krop. Jeres jordforbindelse. Og I hænger, så at sige, mellem den guddommelige dimension og moder jord. Og forestil jer nu, hvordan at guldstjernestøv bare falder ned på jer som nyfalden sne. Bare se, hvordan at den lægger sig på jer. Og gør jer klar til at modtage. Så I kan give. Og give, så I kan modtage. Gå ind og få en dyb fornemmelse af den åndelige tilstedeværelse omkring jer, i jer. I forestiller jer bare rækkerne bag jer, hvor at vi fra den åndelige dimension bare står klar til at hjælpe, støtte, afbalancere og sende ubetinget kærlighed. Og I kan til hver en tid vende hovedet og se, hvem er det, jeg har brug for lige nu? Hvem kan hjælpe mig med denne udfordring? Bare mærk, at hjælpen er nær. Støtten er der. Og alt I skal gøre er bede om hjælpen. Den er der hele tiden, og så igen. Bare mærk fortsat, hvordan denne sneby af guldsnefnuk fyrer mod jer med kærlig varme. Dækker jeres krop og bevidsthed. Den bliver suget ind i jeres sjæl. Fylder alle de energimæssige huller op, der er i jeres aura. Så I føler jer som hele guddommelige væsener, som I jo også er.
Mærk lyset. Mærk glæden. Og bare vær til stede i jer selv. Og mærk nu, hvordan at jeg sender jer kærlighed. Ubetinget kærlighed. I, mine børn, fortjener at modtage, som I har givet. I, mine børn, står til at modtage, hvad I ønsker. For jeg ved, at jeres hjerter er lysende. Ren kærlighed strømmer igennem jeres krop og gør jer modtagelige for al den guddommelige støtte, for alle de guddommelige gaver og alle de mirakler, visualiser jeres hjerte som en magnet. Og forestil jer, hvordan de tiltrækker netop det, I ønsker. Let og ubesværet. Til alles bedste. Velvidende, at bare fordi dit ønske går i opfyldelse, gør det ikke en anden ked af det. Der er rigeligt til alle. Og mærk roen i at vide, at du fortjener det bedste. Du kom til jorden som et lille vidunder. Et lille guddommeligt vidunder. Født til kærlighed og overflod. Der har været udfordringer, og mange af dem har du valgt selv. Men du er stadig det guddommelige vidunder, der stadig fortjener guddommelig kærlighed, overflod på alle planer. Så gør dig i stand til at modtage. Og mærk bare, hvordan at enhver form for skyld, skam og ubehag langsomt glider ud på en udånding. Gå endnu dybere i dig selv. Se dig måske udefra. Se dig som det lille barn. Og se, at du fortjener kærlighed, støtte og omsorg. Og ikke kun fra de andre mennesker, men fra dig selv og fra hele den guddommelige dimension. Mærk det og vær i et med flowet. Forestil dig en bølge af energi, der går igennem din krop. Med en så høj vibration, at alle de negative vibrationer, de lave, de forsvinder, bliver udlignet. Og tilbage er det du, et højfrekvent, guddommeligt væsen.
Befri dig selv for dine lænker og vær fri. Du fortjener friheden. Du fortjener at være et med din sjæl og dens ønsker. Tag en dyb vejrtrækning og mærk, hvordan at denne nye bevidsthed går ind i hele din krop. Mærk, at alle dine celler er modtagelige. Mærk dit hjerte lyse. Og gå ud i verden med fred og glæde.